Yes. Okay, godt. Lige om lidt, så kommer der en ny dreng i klassen, Mads. Og han måske spille sig rigtig godt imod. Og indtil da, så kan vi lige kigge på lektierne til i morgen. Burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up. Like we're the stars of the human race. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love. Hej, jeg hedder Mads, jeg er 15, og ja, jeg er lige flyttet hertil fra København. Så ja, det er meget spændende det der med, at jeg skal ind i en ny klasse. Så. Ja, Mads, du kender mig. Bare sæt dig her. Fuck, han er lækker. Ej, han er mega. Hvad siger du? Fuck, han er mega. Ej, han er mega dejlig. Har du set hans tøj? Ej, han ser fedt sød. Ja, skal vi ikke invitere ham til vores fest? Jo. Nej. Jo. Hvorfor ikke? Han er helt ny i klassen, ja. Altså. Og har du set så? Ham? Ja, jeg er ikke bøsse. Ej, det stopper vi lige glad. Kom faktisk. Utrolig lige glad. Og hvad fuck er det? Hej Mads. Hej Mads. Jeg hedder Anna. Hej. Jeg hedder Celine. Hej. Velkommen til klassen. Tak. Vi vil høre, om du vil med til vores fest i aften. Ja, vi holder 16 år hjemme hos mig. Klokken 9. Jo, det vil jeg da meget gerne. Super. Okay, det var hjemme hos dig. Ja. Men det kan du ikke. Du har en aftale med mig. Nå, jeg for helvede. Kan Anders ikke bare tage med? Hvad siger du? Fint nok. Okay. Fair nok. Jamen, det lyder fint. Ja. Jeg bor tæt på stationen, og du kan bare lige skrive dit nummer her. Okay. Så kan jeg ringe til dig. Ja. Tusind tak. Vi ses senere. Yes, den er fri. Det var altså en lang første uge. Hvorfor inviterede du? Fordi, altså, det var en fest. Han må gerne komme. Jeg gider mig meget. Jeg gider mig så meget til Lise. Altså, hvad tid kommer det andet? Jeg ved det ikke, men vi sørger til Mads, det var klokken 9. Ja, og vi finder ud af det. Hvad er det, vent på mig! Ja, hvad gør vi her? Vi kan vente på mig. Vi skal bare hjem til dig. Jeg synes, du er faktisk snart. Ej, hvor vildt meget. Vi ses, vi ses! Ej, så er du godt med? Ej, det gør du også, skat. Men vi skal altså lige aftale, hvem, altså, hvad vi gør i aften. Ja, men vi skal først lige tage vores rum. Ja, det lort ikke. Men altså, ja. Hvem tager du? Jeg ved ikke helt. Jeg tror, altså, jeg havde regnet lidt med Mads. Han er ret sød. Ej, det havde jeg også. Seriøst? Ja. Okay, ingen af os tager. Okay, det fandt jeg. Men altså, ej, hvor er du famous? Ej, det var bare Mads. Men ej, var det Mads? Ja. Han skrev bare, at jeg er på vej. Så vi har faktisk lidt halvtravlt. Er du klar? Nej. Nå, men altså, du skal altså skrive. Ej, okay, jeg skynder mig. Ja, fordi jeg er færdig. Udover, at jeg skal tage på nu. Er du klar? Ja. Super. Du skal lige huske din mobil, skal jeg. Tak. Jeg glæder mig mega meget. Ja, det gør jeg virkelig også. Tror du, der er mange, der gør? Det ved jeg ikke. Det er jo ligesom vores fest, så hvor mange har vi inviteret? Jeg tror, jeg har inviteret 60 eller noget. Okay. Og så plus minus et par stykker, som vi lige tager nogle ekstra med. Det bliver mega griner. Det håber jeg i hvert fald. Det og Mads kommer. Oh my god! Snart også. Ej, prøv at se, det regner. Ej, vi bestiller bare en taxa.
Det er en god idé. Det er opgave 2, vi har nået til, ikke? Jo. Jeg kan bare overhovedet ikke koncentrere mig. Hvorfor? Efter det, Celine gav fredag sidst, hun var fucking irriteret. Hun er også lidt en bitch. Vi havde aftalt hjemmefra alt muligt. Det ved jeg bare. Har du også ringet til dig hele weekenden? Ja, det har hun. Hvad har du gjort? 4 gange. Også bare nu? Hun ringede til mig 7 gange, jeg var ignoreret. Ja. Det er magt af hende. Så må hun bare hjem ud med det der 2 narker. Anna! Anna? Christoffer? Ja. Mm. Hallo. Hvad er der? Hvorfor har I ikke svaret på min opkald og mine sms'er? Jeg har ikke fået dem. Det er heller ikke. Ej. Hallo. Jamen, det virker altså, som om I har ignoreret mig. Er I sur på mig? Nej. Nej, det er... Vi har bare ikke fået dem. Det har vi sagt en gang nu. Nå, undskyld. Tag det roligt. Mads? Ja? Ved du, hvad der går Christoffer? Nej, hvad er det galt? Det er ikke det. Ved du, hvorfor? Hvorfor ikke? Jeg ved det ikke helt, men de sidder bare, og de kan virkelig ikke lide mig, og de ignorerer mig bare virkelig meget. Hvorfor i verden skulle du dog gøre det? Jeg ved det ikke, og Anna vil ikke tale med mig om det. Jamen altså, jeg ved virkelig ikke, hvad det er, jeg skal gøre. Altså,
Altså, de kan ikke lide mig i forvejen, men jeg ved hvorfor det er, hvorfor det er. Jeg ved ikke, hvorfor de kan lide dig. Tror du, jeg skal... Hvad skal jeg gøre? Altså, jeg har ingen idé. Jeg har prøvet at tale med dem, men de er bare sådan... Vi har jo ikke ignoreret der. We don't have to worry about nothing. Cause we got the fire, and we burning one hell of a something.